Træd frem, damer, og hør modens rytme, styrk jer selv fra top til tå, jeres stil siger meget, jeres stemme så dristig, med mode som jeres rustning er verden jeres. Mode har altid været en integreret del af kvinders liv, formet deres identitet og udtrykt deres personlighed. Damemode handler ikke kun om de nyeste trends eller at følge mængden, det handler om at definere deres stil, gøre et statement og skabe en effekt. Gennem årene har damemode udviklet sig og transformeret sig, hvilket afspejler de skiftende samfundsnormer, værdier og holdninger. Fra korsetter til crop tops, fra hijabs til miniskørter, har mode været et værktøj for kvinder til at hævde deres handlekraft og bryde fri fra begrænsningerne af kønsnormer og forventninger. I denne video fremhæver vi den mangesidige rolle, som damemode spiller, fra personlig udtryk til social forandring, og hvordan den har givet kvinder mulighed for at udfordre status quo og bane vejen for et mere inkluderende og retfærdigt samfund. Mode er en form for selvudfoldelse, og for kvinder er det en måde at vise deres kreativitet og individualitet på. Det tøj, accessories og make-up, de bærer, afspejler deres humør, personlighed og stil. Damemode har altid været mangfoldig, og den giver kvinder mulighed for at eksperimentere med forskellige stilarter, mixe og matche og skabe deres eget unikke fashion statement. Mode handler dog ikke kun om det ydre udseende, det er også en afspejling af det indre jeg. Den måde, kvinder klæder sig på og præsenterer sig selv på, kan øge deres selvtillid, forbedre deres selvværd og skabe et positivt kropsbillede. Mode er et stærkt værktøj, der kan hjælpe kvinder med at have det godt med sig selv, uanset deres kropsform, størrelse eller hudfarve. Mode har også spillet en afgørende rolle i at udfordre kønsnormer og stereotyper og fremme social forandring. Damemode har været et værktøj til at nedbryde barrierer og fremme inklusion og mangfoldighed. Gennem årene er damemode blevet mere inkluderende, hvor designere og brands skaber tøj til kvinder i alle former, størrelser og med alle baggrunde. Fra kropspositivitetsbevægelsen til hijabmodeindustrien har mode givet kvinder en platform til at vise deres mangfoldighed og udfordre de snævre skønhedsstandarder, der er blevet opretholdt af medierne og samfundet. Desuden har mode været et medie for aktivisme, hvor kvinder bruger deres tøj og accessories til at udtale sig om sociale og politiske spørgsmål. Mode har været et stærkt værktøj for kvinder til at give udtryk for deres meninger og udtrykke deres politiske og sociale synspunkter.